Nej, det er virkelig. Ej, fuck, det er ulækkert. Fuck, det er ulækkert. Den rykker sig. Nej, jeg gider ikke det der. Nej, fuck it. Nej, det var ikke mig. Jeg spørger, det var ikke mig. I april 2017 var to elever fra 8. klasse i praktik på DR Ultra. De forsvandt og blev aldrig set igen. Til gengæld fandt man en iPhone. Det er det sidste, den nogensinde optog. Hej, jeg er Johan. Og jeg er Laura. I den her uge, der skal være praktikanter på DR Ultra. Og vi har tænkt jer at tage jer med igennem hele dagen, så I kan se, hvordan det er, man laver DR Ultra, og hvad der egentlig foregår, når man gør det. Så det, vi venter bare på at blive hentet lige nu, ja, faktisk. Ja, en, der hedder Jakob, som er ham, vi har skrevet med at få pladsen igennem. Og det er vi glæder om, det vi skal. Skal vi være praktikanter på Ultra? Ja, det er også. Ja, fedt. Dag, Jakob. Hallo. Ja, Johan, vi filmer, er det okay? Ja, selvfølgelig. Nå, okay, cool. I skal bare med mig op på redaktionen, så ja. Får jeg lige derhen, okay. Og så kan jeg lige vise lidt rundt. Okay, nice. Perfekt. Så tror jeg, at vi er ved at være der. Vi har Jakob med, som skal fortælle os, hvad vi skal i dag. Ja, lad os sætte os her. Ja, lad os lige sætte os, så alle måder. Jeg har forberedt alt muligt nice, som vi skal lave, så håber jeg, I er frisk på. Ja, det bliver fedt. Ej, oh my god, ej, der kommer vand på glasset. To sekunder. Jeg kan lige røre hænder noget papir eller sådan noget. Ej, fuck, hvor er det pinligt. Det er hver gang. Ej, lad det gå lige ud. Ej, lad det gå lige ud. Undskyld. Det her, det er Ultra-redaktionen. Vi skal lige være stille. Herinde der sidder de og klipper, og det gør de også derinde. Så er der sådan en kontorarbejde som den der. Og så har vi hyggerummet, hvor de altid sidder og finder på idéer. Det er super nice. Det vi skal i dag, det er, at vi skal ned i kælderen. Og det bliver pis fedt, fordi der er både kostyme og det, de kalder rekvisitten, hvor der bliver brugt alt det tøj, der er til at lave tv-serier og tv-udsendelser. Så jeg glæder mig pis meget til at komme derned, så det bliver skide godt. Vi ses. Så det er altså DR's kostymeafdeling, og vi har bare alle mulige ting til alle mulige DR's. Er det bare tøj, eller hvad? Ultra, alt tøj. Er det sådan nogle der ægte soldater? Jeg tror det. Nice. Hvor gik Jacob ind? Gik herom. Jacob! Hvor er Jacob? Fuck. Jacob! Jeg driller lige ud. Jacob, hvor fanden er du? Laura, det der var dig, ikke? Jo. Det er sådan noget, det der. Kom. Jacob! Ej! Det gider jeg slet ikke der. Jeg gider faktisk ikke, Laura. Fuck. Laura, jeg vil faktisk gerne ud nu. Laura, jeg gider faktisk ikke. Og sluk nu det fucking kamera. Laura, jeg synes... Undskyld, Johan, det er bare så sjovt. Laura, det er virkelig... Ej, fuck, det er ulækkert. Fuck, det er ulækkert. Hvad nu? Nej, Laura, jeg gider ikke det der. Laura, fuck it. Ej, det var ikke mig. Jeg spørger, det var ikke mig. Jeg gider faktisk ikke det her. Laura.